Jeg kan jo ikke kaste, men det hedder guf, og jeg skal have flæskesvær. Og jeg er ikke flæskesvær, det er min stol. Og jeg sidder, ikke i knasker i min stol, i min stol, der knærer. Åh, flæskesvær. Mmm, de er gode. Nej, Søren. Jo. Er det flæskesvær? Ja. I kan godt joine nu. Hvad er det? Ja, okay. Ja. Jeg spiller. Ej, jeg vil have flæskesvær. Lige en lille en. Mmm. Og det knæser ikke særlig meget, jo. Det var sådan nogle slattende fedtstriber. Ja. Hey, bro. Jeg snakker med mig inden. Hey, bro, yeah. You wanna touch this? Nej! Can't touch this. Kill den innocent. Hvorfor det? Jeg spilte der en mod en i går, da du var gået ud. Så viste han jo godt, hvem der var mor, der omvendte. Ja. Så gik jeg rundt og ledte ind i huset. Jeg var mor der. Så skrev han, I'm fucking scared as hell. Så skrev han til ham, me too. Jeg hedder Quincy, og jeg er blå. Jeg hedder Quincy, jeg er gul. Du er bare sådan fucking efter af, hvor du er. Oh, der var nogen, der kastede en kniv. Der var nogen, der kastede en kniv. It's Nelly, it's Nelly. It's Loch Nessy. Nelly, you fucking pussy. Yellow I got Nelly. Your knife, I got your knife. Yeah. Jeg hedder Jorn med blå. Jeg hedder Jorn med blå. Nej, det gør jeg. Nej, det gør jeg. Det er den samme basketball som sidst. Uh-oh. Run for your life. Run for your life! Hvad hedder du, Søren? Ja. Nå, det er med den på. Ja. Det hedder I. Jeg hedder Blå Jorden. Jeg hedder Blå Jorden også. Jeg løber hen ved... Jeg løber hen ved bilskuret. Det gør jeg også. Nej, det er sgu da mig, der gør det. Det gør jeg også. Nej. Nej. Kasper, der er et eller andet shit i over dig. Åh, der er en, der er død. Søren er Steinbæk, og Steinbæk er morter. Jeg er Steinbæk, men jeg er ikke morter. Jeg er Steinbæk, jo, fordi Nelly er lige død. Der hedder Steinbæk. Nej, jeg er lyst fordi... mod Steinbæk. Ja, det, ja, du har lige dræbt Nelly. Du har lige dræbt Nelly, Steffen. Jeg er ikke. Steffen, der var kun også herovre, og nu er Nelly død. Altså, jeg stod herinde, i det her rum. Stem, det er Thurgood, det er Thurgood. Det er Steinbæk eller Thurgood? Det var fuck me. Me. Det var fuck me. Catch me outside. How about that? Der står, du var to her. Help, help, help! Ah, det er du så også. Det er Thurgood. Thurgood. Yes, man, sådan! Sådan, Stem. That's how you fucking do it. First shot, first kill. No luck, just kill. Var det dig? Nej, det var ikke dig, Spies. Nej, du var Thurgood. Undskyld, så det var ikke dig. jeg hedder Blå Romeo. Jeg hedder Emilia. Åh, oh, så er det lige... Ja, Mikko! Mikko! Det er dem, pas på Elvis. Elvis og Søren! Er det? Nej. Jeg er Mikko. Jeg stoler på dig, Kasper. Blæh! Hvad var du hed, Søren? Go away, Romeo. Så. Hvad? Jeg hedder Blå Romeo. Blue Romeo, where did you get those clothes? From the toilet store? Funny! Pas på, Kasper. Isabella kommer op til dig nu. Prøv at være på det. Hello, television face. I love you. Emilia, Kasper. It's me, Mario. Den der er død. Oh. Det er ham, vi er det ham? Hvad var det? Hvad var det, han hed? Hvad var det, jeg sagde, han hed? It's the TV guy. It's the TV guy. Anchorman. It's the Anchorman. Pas nu på, Stefan. Jeg laver lige sådan en turnaround. Han hedder Isabella. Han er død nu. Åh, oh, godt. Isabella. Stak af. Isabella. Søren, du kunne egentlig godt være Super Mario. Jamen, være Super Mario. Du ligner også Super Mario, når hun skal. Sometimes I got mixed emotions. Er han herinde igen nu? Det ved jeg ikke. Nej, det er han ikke. Han har det der gangster outfit på. Sometimes I got mixed emotions. Jeg hedder Lyseblå Melville. Ja, det kan jeg se. Jeg er Winston. Winston og Kasper og Lewis. Moidor. This is the character. The Moidor. It is Paul. He's the murderer. Moidor. Søren, der er et toilet heroppe på anden sal heroppe. Ja. Der var der en, der mens jeg var mor, så gemte han sig derinde. Og det gjorde han faktisk hele tiden. Så gemte han sig derinde.
Så kunne jeg lige se hans hånd igennem døren, så knifer jeg hånden, så dør han. What the fuck, you cheating man, you cheating man! Go away. Go away. Er det dig, Søren, der gemmer dig hen i hjørnet? Ja. Jo, rigtig godt, Søren. Hvad for et hjørne? Hen ved garagen. It's my corner. Hello, Poey! Let me knife you in your face. Come on. Uh-oh. Oh, man. Jeg tror, det er Presley. Oh, man. Get a knife. Sådan, jeg tror, det er Presley. Ham, der er imellem os. Eller hende. Oh, der var en, der døde. Det er ham deroppe. Det er ham deroppe. Han går med kniven. Han går med kniven. Han løber ind i huset nu. Ham dernede. Han har sådan en lyserød trøje på. Jeg så i hvert fald, han gik med en løftet arm. Steinbeck, eller hvad han hed? Jeg så ikke, hvad han hed. Jeg så bare, han havde en løftet arm. Nej, det er ikke Steinbeck. Det er ikke ham med TV-guiden. Jeg så ikke, om han havde en kniv. Jeg så bare, han havde en løftet arm. Om der er død en lige foran ham, så det må næsten være. Ja, der er også en af de der TV-ting, der er død. Ja. Ja. Men det er fordi, jeg har en pistol, nemlig. Kan I høre, jeg råber help? Ja. Ja. Kan du høre mig nu? Kill the popos. Murder me! Hvor hører han siger, he tried to murder me. Møder. Jeg kunne fandme også godt lave bøller. Oh no, not the door! Someone broke the door, oh my god! Oh no! Pussy, der her. Get away from my corner. In the middle of the street, my house. Okay, så det er ikke den gule. Som hedder Presley. You can steal my car, you can fuck my wife, but you can't touch my fucking dog. Det er ham der! Nej, jeg har gøbt den! Er du død? Nej, han er... Nej, fuck man, så sidder jeg fast i gelænderet. Hvor er du henne? Den er ved indgang af huset. Jeg har gøbt den. Jamen prøv at høre, jeg har stået ude og ventet på ham. I'm running! Og lige det jeg går indenfor, så kommer han mod mig. Hej Søren! Hej. You're a monkey, man. Bastard! You're so wrong. Wrong, man. Okay, jeg lukker ham på ham. Han gemmer sig indenfor. Hvis I stiller mig her. Nu siger jeg ikke mere. Og med Kasper. Kasper! Jamen, hvor er han? Jamen, han er inde i huset. Han er indenfor. Jeg er for langt henne. Du skal være klar til at nok, når jeg går til dig på. Come out, wherever you are. You are so knife. Nice. Hvor du rende hen, Søren? Jeg har fundet ham! Mand. Kom her ved siden af. Hvad helvede der, Kasper? Jeg kan ikke få dig råber lige det, jeg var oppe i trappen. Hvad var det? Hvad var det? Kom igen. Jeg hedder Armstrong. The penis. Hvad hedder du, Søren? Ja. Hvad? Ja. Sådan. Hvad er det med den på? Mamada. Hvor, der ligger fandme en pistol her. Nice. Ligesom da Steffen der, du samlede lules, eller du havde pistolen, bing, så sprang der bare en pistol ud af maven på dig. Når man havde en pistol og samlede fem lules, så fik man pistolen mere. Så røg den bare ud i luften, bing! Hvem er der oppe på taget? Er det egentlig jer? Nej, jeg er der oppe på første sal. Hvad hedder du, Kasper? Kasper! Så du hedder Elvis. Okay. Help! Hvorfor fanden lå der en gøb hernede? Der er nok en, der er levet. Åh, ja, det kan det være. Det er sådan, der er murderer levet. It's me, Mario. It's a me. Mummy. Første skrammel. That's a nice knife you have there, TV man. Bla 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 bla. Står de derhen og snakker? Ja, de gør sgu så, de små bitches. Stod de tre mand uden at slå hinanden ihjel. Der var også en af dem, der ikke fattede spil. Han gik bare rundt og skød de forkerte. Ja. Så bliver han blindfoldet, og så kan han samle pistolen op efter et stykke tid. Ja. Så bliver han ved med at skyde. Jeg fatter ikke, at når man er blevet skudt. Ja, hende der. Det er hende der. Jeg skulle godt se dig. Nej, mand. Så hopper hun lige over skuddet. Så, og jeg fatter ikke, når man bliver skudt i ADM, at ham skyder, han ikke bare dør. Og så man selv igen, og står igen. Er du død, Steffen? Nej,
Jeg prøver at skyde, jeg prøver at ramme. Åh, så løber jeg ind i et træ. For helvede, mand, de lorte træer. Er der nogen, der står oven på huset? Nej. Jeg kan ikke kigge derovre nu, hun er efter mig. Fuck, hvor er jeg dårlig til at ramme. Nej! Så skulle du ud til at ramme lige på. Hvad fanden er det, hun laver? Er du ikke død endnu? Nej, jeg skyder efter hende. Vi render rundt om huset. Sådan, så fik jeg hende fandme. Det tog også bare 17 skud. Godt, jeg fandt den gød. Victoria, there's something wrong with your ass. Oh no! Jeg hedder Alpha. Jeg kan godt lige bare løbe rundt som sådan en flok kraver. Hvad fanden får man kniven for ham? Jeg hedder Abraham. Okay, og du er morter. Hvem er dig, Kasper? Jeg står lige her og slås med Søren. Ja. Oh, bravo. Søren, ind på den her server, hvis du trykker F1, så kan du være third person. Det er vestlige. Det var skægt, fordi så er en her i går, da vi spillede, så siger han, kom, lad os bygge et tårn. Så hopper vi alle sammen oven på hinanden, så står han ned og så kigger han lige op, så kunne der bare lige en knife. Så får han bare lige 3%. Nice. Det var godt planlagt, ja. Ja, jo. Så råber jeg til ham i næste runde. Altså, vi var friends! Not anymore. Åh! Oh! Ah! Oh, hvem er det? Det er ham der, construction guy. Oh nej, det er construction guy. Nej, så skulle du glæve ind i mig, din fucking Victoria, man! Her er træ! Hvem var det? Ja, kan kniven godt dræbe egentlig, når den er på vej op igen? Nej. Altså hvis nu lander på jorden, og så ryger op igen. Jeg tror jeg faktisk ikke. Shoot him, you fucking idiot. Do you think he's trying to? Han lyder sjov, ham der Chappy. Ja. Steffen, knip, knip af han. Hvem? Knip, knip, ham der med knip, knip. Nå ja, det er ham. Vodka. Kalasnikov. Vodka. Oi. Wow, you suck dick.